heter Rulle. Jag kan göra kottar och brännvin. Hej då! Vi har 6 timer. Jeg tror, du viste sig. Prøv at gå lidt naturligt frem og tilbage. Det er ikke naturligt. Det er jo så ikke det der. Det er altid så pinligt. Ja, det må du godt. Ja. Jeg kan spise sammen med Kim. Jeg så med kaffe. Skal der have en kop kaffe? Ja, måske har jeg. Nå, skal jeg filmes med bordet her? Den blinker ikke, så der blinker. Er det den, du havde? Du bare forstår at bruge den. Så bliver du 50 år, og så runder du det skarpe hjørne, som man siger. Der er sket meget på de år, og du har haft mange jern i den. Jeg vil godt have, at du berører nogle af dine fritids- og hobbyinteresser gennem de her mange år. Hvad husker du bedst? Ja, det er jo svært sådan lige at plukke nogle enkeltheder ud, men man kan jo begynde med skydningen, som optog min fritid i mange år. Og det førte så til at jeg blev meldt ind i hjemmeværnet, hvor jeg var i 14 år. Men man kan ikke rigtig sige, at hjemmeværnet er nogen hobby. Så noget som at løbe, det har jeg jo blandt andet været med i 12 imitageløb.
jo til, at der er gået utrolig mange timer med at løbe i skoven og på landevejen. Men det var jo ikke kun for at løbe, det var jo skiløbet, der var det vigtige. Og da vi jo er så uheldige ikke har sne det meste af året, så måtte det foregå på benene. Men alle de timer, jeg har gået på ski, det har virkelig været timer, som har været guld værd. Dejlige timer. Jeg har jo som du ved været med i 3 vasseløb. Og det er jo ikke bare at gå op og gå de der 86 km, det er jo alt den træning, der ligger før. Super træning. Så har jeg jo beskæftiget mig med Fiskeri, blandt andet. ja, når du nu siger fiskeri, det var vel egentlig nok det, jeg skulle have nævnt først, fordi jeg er begyndt at fiske som en lille purk, og det har så fulgt mig hele livet. Uanset hvor i verden jeg har boet, eller hvor vi har rejst næsten, så har jeg fisket. Så i dag, der kan man jo finde mig på nordkysten med en let fiskestang og en lille ske, fiskerne efter havørred. Det er ikke fordi, det har givet så mange, men jeg er blevet til en halv sne stykker i årene. Så har jeg sådan efter det med at løbe ski, jeg taklet lidt af med det, så har jeg begyndt at cykle og været med i nogle store cykelløb. Og må da egentlig ikke forglemme, jeg også tilbringer nogle timer på havet, efter vi solgte vores båd jo. Ja, med surfing, ja. Ja. Så det må man nok sige, at mine hobbyer, de har været alsidige, men de har næsten alle sammen bare en ganske lang overrække. Men du har da også en kort periode været inde med fodbolden jo, på flere Det er rigtigt, områder. det er sådan set, jeg 2 knægte, der fik mig ind på det, hvor en anden far og jeg skulle overtage et hold, der havde mistet en træner, og det gjorde så, at vi skulle dygtiggøre os blandt andet med trænerkurser og fodbolddommerkurser. Og da så man var blevet fodbolddommer, så skulle man jo tage nogle tvungne kampe, som det hed. Og det blev så til 7 år som fodbolddommer, hvor jeg nåede at dømme i Sjællandsserien som dommer og være linjevogter i 2. og 3. division. Og fodbold, ja, det er jo ikke bare gjort med, at jeg var fodbolddommer, og selv den dag i dag spiller jeg jo stadigvæk boldboldsfodbold i Tikøb. Og jeg er vel nok den ældste på holdet med mine 50 år. Så har du lidt firmafodbold ved siden af også. Ja, det er sådan, det klarer vi om torsdagen, så det 2 dage om ugen er der fodbold, og Så er der stadigvæk, går der mange timer på fritids- og hobbyinteresser. Hus og have. hus, ja. Det glemte jeg nok at fortælle, selvom det ikke har noget med hobby at gøre, men jeg tilbragte jo mange timer med at bygge vores hjem i Gure, som jeg faktisk lige fra første spadestik til sidste tagsten blev lagt, selv klarede det, dog med hjælp af nogle få familiemedlemmer, der var eksperter på området. Det er sådan set et livsværk, det var gået i gang med. Ja, det må man sige. Men Erik, nu har du været inde om så mange ting. Det kan være, at vi skulle kigge over på skærmen her, og så se, om vi kan få frembrunget nogle af de her minder, som du har haft. Og lad os skyde os over på skærmen, og så lad os se, hvor vi når hen. Ja. Vi kører i øjeblikket, bare kom. Samme tempo som i gamle dage, hva'?
rundt her. Kør lidt bag i igen. Der holder du. Hvor skal gøre ligesom mig. Og gå Marty. Kravler op ad ligesom en røgskat. Ikke så hurtigt. Og igen bundkort. En perfekt aflevering. Det med godt spil. Så fik vi set den mere sportsmindede afdelinger. Nu ved jeg også, at du har 2 andre, det kan vi jo kalde hobby også. Og det er jo vin og biler. Det kan være, at du også har lidt at fortælle om det. Ja. Det må jeg nok sige, det er nok de dyreste hobbyer, jeg har. Vin, ja. Bordeaux-vine. Vin er jo mange ting. Det er jo Bordeaux-vine, jeg samler på og interesserer mig for. Selvom jeg ikke kan det ord fransk, men jeg kan da se på etiketterne, hvad der er godt og hvad der er dårligt. Og det er jo blevet både min og mors hobby. Det er at nyde vinen. Så har jeg så fornøjelsen af at købe dem og oplære dem og ellers passe og pleje dem. Biler, ja. Det er også sådan en ting, som glæder mig meget. Der kan jeg bruge mit gamle fag, det er at være smed, maskinarbejder. Og, lige fra vi fik vores første bil, har jeg jo sådan set skruet og hamret og banket, og det er ikke blevet mindre af, at I 2 knægter også har fået bil. Så nu er det næsten blevet et fulltime job, det med at holde de her biler kørende. Men det er sådan noget, jeg er glad for. Man kan se, at det, man har lavet, det kommer til at virke. Det kan være, at vi også skulle kigge lidt ind om det, ja, hvis vi kigger over på skærmen igen og se, om vi kan få det frem også. Ja. Så vil jeg være der. Ja. Den er god, den der. Den må vi have nogle flere af. Prøv at vise nogle af de andre frem. Den her måske. Skal jeg lige have zoomet ind. Dejlig rødvin. I et øjeblik. Tredje kry. Der. Lidt længere op. Pil ved noget andet.
Godt nok. Ja. Ja. Ilter. Vi er nu kørt ud på en landevej og stillet os klokken 7 om morgenen. Og jeg viser nu her, nu tager jeg den her maske på. Viser en gammel mand, og så skal vi se, hvad så. Om vi kan få nogen til at stoppe på det. Så måske have berørt bilen. Det kunne jo være, at vi kan få nogen til at stoppe i hvert fald. Vi har lov at håbe. Ja, bare kom. Ja. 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 Den står lidt. Jag heter Rulle. Jag är gift med Rullan. Hej farbrullan. Hej då.